Hej sammen, så i dag er det blevet tid til at lave en Q&A, så derfor er vi sammen med mig. Jeg hedder Birgitte. Men vi skal lave en Q&A. Jeg bedte jer om at stille nogle spørgsmål, og I kom med sådan 300 eller sådan noget. Hvilket er helt vildt fedt, så tusind tak til alle sammen. Ikke også? Nej. What the fuck? Så ja, lad os komme i gang. Woo! Er du bøsekal? Vil du lære os, hvordan man bliver swag? Du skal bare være ligesom mig. Step 1. Tag nogle solbriller omvendt på, og så er du sådan set swag. Men du kommer selvfølgelig aldrig til at blive lige så swag som mig. Eller mig. Jeg er mest swag. Jeg er mest swag. Nej! Hvilken skostørrelse bruger du? Jeg bruger 730. Jeg bruger 441. Helt seriøst, hvornår fortæller du os din rigtige alder? Og så er der en, der svarer, han er 2. Altså, jeg er faktisk 79, men jeg er virkelig, virkelig glad for, at du synes, jeg ser ung ud. Tusind tak. Hvor gammel er du? Altså, jeg ved det faktisk ikke helt, fordi det er sådan... Jeg ved det ikke helt. Næste spørgsmål! FIFA versus CSGO. FIFA Go. Yes. Prøv at twerke. Challenge accepted. Er tit mega sej? Nej. Din mor. Din onkel. Din familie. Hvorfor er du så grim? Det kan tit svare på. Fordi at man ikke må lyve. Det gav ikke mening. Hvor mange damer laver du om dagen? Altså normalt kan jeg godt holde til det, men det kan også godt være for mange. Hvor mange damer laver du om dagen? Er du god til CSGO? Jeg er Global Elite Plus Master First Class Epic 1, 2, 3. Hvor god er du til CSGO? Jeg er bare 5, 9, 7, 300 CSGO. Jeg er bedre end dig. 7, 3. Jeg er den bedste i verden! Er du en noob? Jeg har en emoji på. 1, 2, 3 swag. 1, 5, 7, ikke også? Jeg ved faktisk ikke, hvad emoji er. Det er ikke så godt. M er et bogstav, og det er L og G også. Og så sætter du dem sammen, og så bliver det til mlinke. No. Kan du lave et godt waveface? Skildpadde versus sandkage. What the fuck? Hvad vil du sige? Sandpadde. Haha, hvor er det sjovt. Ej. Have me grimmest. 100p. Hvad? Have me grimmest. Have me grimmest. Det er ikke så svært at svare på. Det er et rigtig godt ord. Det er en sætning for Jeg vil spørge din gæst, om hun vil slå dig. Nej, det er... Hej. Hej. Guten Tag. Velkommen til Deutschland. Ja. Velkommen. Ja. Guten Tag. Bitte schön. Bonjour. Kan du bedst lide at lege med Barbie eller modellervoks? Jeg kan nok bedst lide at lege med modellervoks. What the fuck? Prank call nogle af dine venner. Okay, så den første vi prank caller, det er Louis. Der er link til hans kanal nede i beskrivelsen, så I kan gå ind og tjekke ham ud. Hej, det er Pernille, din sygeplejerske. Men i sygeplejerske er mand. Du har regnet ud det også, har du ikke? Jo. Ej, fuck! Det var fordi, du prank caller mig, Louis. Okay, men vi ses, Louis. Hej. Okay, så tusind tak, fordi I gør så med. Hvis I godt kan lide videoen, så husk at like. Så jeg har ikke så meget at sige, så vi ses I næste video. Hej. Okay. Fuck, nogle søde babyer. Se, det er lidt underligt, de her briller, men altså. Hvad filmer du? No shit. Kan du godt lide kage? Ja. Ja. Fedt, vi ses. Markus, jeg tænkte mere godt, at man får et shoutout. Du er virkelig dejlig. Jeg vil meget gerne have et shoutout. Giv mig et shoutout, Markus. Giv mig et shoutout.